Og så kan vi gå videre til fru Aki Mathilda Høgh-Dam. Og så skal jeg lige gøre opmærksom på, at jeg blev informeret om, at ordfører nu ønsker at holde talen på grønlandsk. Jeg opfordrer så til, at ordføreren også efterfølgende holder talen på dansk. Det kan jeg ikke bestemme. Jeg opfordrer til det. Og så vil jeg informere præsidiet om det, så de kan tage stilling til det efterfølgende. Og med de ord, der giver jeg så ord til ordføreren. Værsgo. Grønne. Rigsfællesskabsdebat. Og rigtig sikkert på den. Rigsfællesskabet rammer mange år. Uffa, grundloven må jeg lige slå. Danmarks kongerige, der er meget lart af dutter. Rigsfællesskab, når mindet er tilsat, render fællesskabet ret til en opbog. Selvstyreloven og rapport, der sagde lov om Grønlands selvstyre. Folketinget i net til sin år tilbage, mani Folketinget i Luani. Officielt sprog, besøgte til år, du ikke og raser, er gået i sat. Det grønlandske sprog, der sagde galasis ud og ret til ud. Det grønlandske sprog, og ret til vort, besøgte til vortet. Der er mammet, og ret til gør at slukke, og ret lukke hjert, ingen slet til savare. I nu er ret til vort, sinnet slukke. Uppen er så slukke, rigsfællesskab, der er meget slet, den magt i bizarre jeg ret til ranger med, at du lidt der er. Der er mammet, sjovne til vort, og ret der bunge, amma ullu me oqaqqissaanga rigsfællesskab bevæves ungelag. Atami nalaga fingornikkut, nalaga fiqatigiinnet, bisinnaangussaa. Dessa danne danske suddaasartagaat, federalisme, atat, bingorpet. Nalaga fiqatigiinnertut, rigsfællesskabertut, suli iqqartorne qartorli, federalisme ungelag. Man er godt. Politik er godt, at du er godt. I nu er ret til nik. I net til sig om nummik. Er godt til rejert til mislo. Ingen slet til rejert. Udslok man er til at slukke suli. Nu er sig at der er nummik. I lusilig sugaver. Ugiven ikke en udslørende i andre ord, som ikke sagt om ret der er godt. Er kunget til at få en ret der er godt. Danmark er. I net til sig til godt. I nu er jeg tændt, i så du siger mig sig, og for galt på. I nu er jeg død, nu er jeg nødt. I net til sit tid, når jeg siger mig nødt. Sig barn, jeg fik af lutter, i nu er jeg nødt til dig fænig, og jeg er til nødt. Mani, i nødt så om mig. Uanet grisar, og jeg lover, jeg fik i sende. Ministeriet siger mig så, og kommer ikke over. Galas linik, ikke lige sammen siger mig ned, i løbet timmet, at ingen af sig ikke siger barn ned til, nu er nære til at lukke. I nu nik, nælde ret til tinder, nak. Hvis du siger dog ret, siger ni nær til dagneret, så bør nær til nær dagneret, og slut til nu, du slår en gisle i nakbut. Når du nago, er gør du isut, til nu, er gør du sager der så isut, amma. Er gør du sager fi en nik, når gør du sager kun nissa, bisager jeg gør takbo. Malugaio, mana nu nakbut. Aslår jeg ikke lukke på. Aslår jeg lukke på. Må mig sit tænder op af nogle af, så går du sig at lukke på. Nu når jeg er der, siger mig ud, i nu er jeg gik ud af, i lige magt ud. Du nu er sig meget ret, og gør jeg ikke lukke på. Ni bliver sus, jeg ikke lukke på. Gina sus, ikke.
Kinasusukput Ganguinago Nukingor Tishugo Nipitumik Adokitalik Bakput Nipatumik Inokatanak Nunaksuangme Nipitoyaktu Inaktut Akongnane Adoksinangilak Nunakatasut Okaktusakatasusugut Pasilak bakput okat cita pisa nerat okasis set telo nelerkas susat asengwe katasin na nerat okaktusa susak put dunwak simarata atoksinna put amma atomniak bakput awataner sunik akun nekarata galali usut imit sinut upawak sinna sakawut amma ap Nuna ni nuna siya taasi masuni taman na amma te kong naktang nilak. Tama tohli upirisuin nakpaka. Amma nukituffigut. Ikkamasakaya kakayut. Taman na amma pingarot sa kakluin naktok. Ako sa akarumi. Iman na si mangikalua kisut. Tamag nukitutsigisunik. Nalikus sa lakit sigisunik, dunniw tinawis sinna sigisunillo, nasakayaan na aso kamnuk ayokpok. Upang naksataana, sulitamani pukut, galasisut, okatsibut, atokpawut, nipangaksimaniang ngilagut. Tekkutilakpok, sa perata, Isumakalaksimawagot. Asloyakin nisak tulingo tilakpok. Dunwaksimakata sapirata siunisakput sinakusaksusamakput. Aslangoksisamakput politikikut atutok. Naalagafik galasinit galasinut. Kuyan. Tak for det. Så vil jeg endnu en gang opfordre til at oplæse talen på dansk mod udvidet taletid. Jeg spørger, om ordføreren ønsker det. Galasisut okalusinnanak ayokpugut manganil amak qallunat galasisut nutsernaqarna ayormata uan nutsersunniangilakka. Vil ordføreren være så venlig at fortælle mig lidt ja eller nej, om ordføreren ønsker at oplæse det på dansk? Det var et nej. Det var et nej. Tak for det. Og det informerer vi så præsidiet derom, som jeg så opfordrer til at håndtere den her situation. Og der er to korte bemærkninger indtegnet for nærværende, og den første det er til hr. Karsten Hønge. Ja, jeg er ikke sikker på, om måske det spørgsmål, jeg stiller, allerede er blevet besvaret, fordi jeg går nok kaldt lidt grønlandsk, men ikke i nærheden af, at jeg kan afkode talen. Jeg er jo kun en kraslunakasik. Men for at komme tilbage til det, som nu flere andre har citeret fra Politikken i dag, hvor flere ordførende har været så venlige at citere, hvad jeg skulle have sagt, så siger fru Mathilde Høgh-Dam også, at det med bloktilskud, det er ikke et problem. Det er ikke noget, som ordføreren bekymrer sig om. Og til det vil jeg sige to ting. Det ene er, at jeg er også træt af så mange, der bruger dels bloktilskud og grundlov, som sådan køller, man kan bruge mod en debat om selvstændighed. Det vil jeg sige først. Det bliver så tit, og det er gift for debatten for selvstændighed hele tiden. Enten taler om bloktilskud, eller taler om grundlov. Men alligevel, jeg bare spørger, jeg er alligevel lidt imponeret over, at ordføreren ikke mener, altså overhovedet det er noget, man kan bekymre sig om. For lige her undtagelsesvis vil jeg godt bringe bloktilskud ind, fordi fru Mathilde Høgh-Dam selv har sagt det i Politikken. Altså, det vil jo svare til, at Danmark hvert år ved finanslov starter med et minus på 500 milliarder. Er det slet ikke et problem? Ordføreren? Det som i dag, du nætter sådan, der kan sige nange ind med. Jeg kan sige, at jeg har rækket på det, men jeg har sagt, at jeg har rækket på det. Der var bloktilskud i mig, at du nævner sine råd, og jeg har sagt, ikke? Hvis du tager lov, at jeg ringer ind med mig, at jeg har rækket på det, og jeg har rækket på det. Så under mig, der går slå på, når jeg lægger fingrene i sætten, i som rækket ind i nærmere, at jeg slænder ind. Amma bisu sami sorto isu makatigin ni arnu ing laqqas sasut ilumut qanoq amma sulaqatigittoqartigissanersoq nunatsinni ilaatiwa am iqqartortariaqaramik taamaamat aatsaat imma tamak iqqartoreeruutsigit ersaqqissumik takusinnaangussagatsigu amma aningaasaqarneqanu aggwaataarneqarnersoq taamaamat su ernumayngilaq isu makatigin ni aqqartariaqaratta Ønsker spørge en anden runde Carsten Høgge.
Ja, det er en lidt vanskelig dialog, den her. Jeg ved jo, at ordføreren er født i Danmark og taler flydende dansk, men okay, så vil jeg sige, at jeg vil ikke være statist i det, der foregår, hvor det er bare fordi, det skal bruges i grønlandske medier, så jeg afstår for andet spørgsmål. Tak, og vi går videre til næste spørgsmål. Det er her, Anders Kuhn. Værsgo. Hvis jeg tæller i dag, Rønne Dager, hvis I så bad galasit, man er en af tisse leverange, der galasit sin nødsluget, bare sin lang ikke gange, der gudsand ak. Ja, Anders Kronborg. Jeg ønsker sådan set heller ikke at være statist, men jeg har sådan set glædet mig til den her debat. Jeg har brugt rigtig mange timer i både Nordisk Råd, i Grønlandsudvalget, på besøg på Grønland, og synes faktisk, at dialogen den er meget, meget spændende. Når vi har diskuteret i Nordisk Råd, så har vi haft tolke på, hvis nogen ønsker at tale deres sprog. Så jeg vil bare sige, at jeg er desværre ikke i stand til at tage den her dialog. Jeg har meget gerne taget en konstruktiv, progressiv dialog med fru Mathilde Høgh Dam. Det lader sig ikke gøre. Det synes jeg, det er ærgerligt for samarbejdet helt generelt. Hvorfor? Det siger så meget, der er vunger. Der er mange mennesker, der er med, eller rigsar, sygtikisar, jeg gør ikke. Og rigtig godt på at lave ulemæler. Rigsfællesskabet er både og rigtig om at synge af doktorativ. Hvis han bare siger, at han ikke kunne synge, der er ret til at sige, at doktor Simon er bøgt. Det sidder han af bøgt. I lomog rigsar på tid, i midt sin bare, så kan jeg sige, at han er bøgt. Hvis han inden til sagt, at du er nødt til at sætte sig her på, så er der mange i dag, der besøger sig med unge. Ønsker ordfører afslår. Så går vi videre til næste spørger. Det er her Alex Arnsen. Værsgo. Herre formand, det er henvendt til herre formand. Jeg ville have spurgt ordføreren om præamblen i forfatningsudkastet, hvor det grønlandske folk bliver betegnet som inuiter, og hvad skal man så gøre med de grønlændere, der er etnisk danske? Hører de så ikke til det grønlandske folk? Men i og med, at jeg ikke kan forstå ordføreren, når ordføreren svarer på grønlandsk, fordi jeg desværre ikke taler grønlandsk, så vil jeg ikke stille spørgsmålet, og derfor afstår jeg fra at stille spørgsmålet til ordføreren. Og formandens kommentar, den er, at jeg har allerede opfordret præsidiet til at tage hånd om det. Det indholdsmæssige kan jeg selvfølgelig af gode grund ikke gå ind i. Præsidiet vil se på sagen, og der er også en vinkel omkring noget omkring tolke. Det synes jeg ikke, vi skal gå ind i for nærværende. Vi skal gennemføre den her sag stille og roligt, og jeg opfordrer præsidiet til at se på det. Og da ordføreren, som jeg forstår, der ikke ønsker at stille spørgsmål, men afstår, så går vi videre til det næste. Men der alligevel var et indholdsmæssigt et eller andet i det, ikke rettet til mig, så spørger jeg, om ordføreren ønsker en kommentar på det. Han sagde jo, at han ikke snakkede til mig. Jeg konstaterer, at ordføreren ikke har nogen kommentar, og at spørgeren ikke ønsker anden runde. Og så går vi videre til den næste spørger, og det er hr. Peter Skorup. Værsgo. Ja, altså, det er jo sådan lidt en akavet situation, kan man godt sige. Og altså, noget af det, vi bliver opdraget med som folketingsmedlemmer, er jo, at vi kan ikke diskutere med formanden, vi skal underkaste os ligesom formandens afgørelser. Og så kan vi bagefter gøre op med dem i udvalget forretningsorden og tage en diskussion med præsidiet omkring det. Og derfor vil jeg jo egentlig bare opfordre, at man ser, at man går videre til næste punkt på dagsordenen, fordi vi kommer ikke rigtig videre med en ordfører, der ikke taler det sprog, andre taler herinde. Undskyld udtrykket, fordi sagen er jo, at hvis man har et ønske om, at ting skal foregå på et andet sprog end dansk, så må man jo for inden debatterne rejse det ønske over for Folketingets ledelse, over for udvalget forretningsorden, og så kommer man til stilling til det. Så er det ikke til at sige, hvad der sker. Men hvis man har det ønske, burde man inden det have rejst det, for ellers er det umuligt at forholde sig til noget som helst af det, som ordføreren siger, beklageligvis. Tak for det. Tager vi som en kommentar og ikke et spørgsmål, og så kan jeg konstatere, at der ikke er flere, der har indtegnet sig, og hermed siger vi tak til ordføreren. Jeg kan bare slet sin navn. Hvis jeg tager lov, næstsjøsret, bunger forretningsorden, ikke om sjænder, fik jeg bakker om, og slag mig løn, næstsjøsret, bakker og relogerer til sagt, der er meget om sjøligt, der er som et graver, kan lade sig relogerer. Tak til ordføreren, og der er ikke flere korte bemærkninger, så tak til ordføreren. Og så kan vi gå videre til den næste ordfører i rækken, og det er IA's ordfører, og det er fru Aja Chemnitz. Værsgo.